Hej, og velkommen i dag til min video. Jeg er Jonas, 10 år, og I må gerne lægge nogle kommentarer, hvis det er. Jeg spiller så på PlayStation. Det kan godt være, at grafikken ikke er så god, men det er jo ikke min skyld. Og i dag der får jeg vel noget brutal. Jeg får Ruthless, og jeg får i hvert fald også Blood30 og Mercy Course og Relentless. Og jeg er bare glad, fordi jeg fik det. Og hvad kan jeg ellers sige? Nå. Men det er i hvert fald en dansk video. Det er en dansk commentary. Og det kan godt være, eller jeg dræber 38, dør 5 gange. Og jeg bruger MP7 med fastmag og suppressor. Suppressor, det er altid godt at have, for det hjælper dig meget. Især hvis du er nybegynder. Men nu er jeg så valgt nu i Prestige 4 eller 44. Og som perks bruger jeg i hvert fald Scavenger og Fast Hands. Og jeg bruger som killstreaks, hvor jeg valgt noget vitale, sat det øverste. Så du kan se på de ondes, eller op på kortet, så kan du se, hvor de onde går henne. Og så bruger jeg lightning strike, fordi hvis de onde de nu døde, og så lige, så er det bare. Så lige der, hvor de hammer, så kan man se dem. Så UAV, eller UAV, den har jeg bare lyst til at have. Men jeg er blevet glad, fordi at jeg har dræbt så mange. Det er også bare dejligt. Det er jo godt bare lidt stille lidt tid her om lidt. Ligesom nu. Men i hvert fald, hvis du skal være nede, hvor de onde de havner, og du skal altid bruge et hurtigt våben. Et, som er rigtig godt. Et, som i hvert fald skader meget. Og så vil jeg foreslå, at hvis du skal bruge AN94, skal du nok have fastmag og stop. Men det bestemmer jeg selv. Og så hvad det nu... hvad er det? Men jeg er i hvert fald været glad, fordi jeg får det. Og jeg har haft fødselsdag. Det havde jeg i går, den 31. januar. Og hvis du skal ned, hvor de onde de er, så skal du i hvert fald bruge Scavenger, sådan så du får mere krudt, og du får ekstra C4 og hvad du nu bruger. Og jeg spiller som regel Domination. Ja, det kan også godt være, at jeg spiller lidt godt game. Det har jeg i hvert fald gjort. Men ellers ja. Som I kan se, så venter jeg lige lidt med at bruge min lightning strike, fordi der er ingen grund. Jeg kan ikke bruge den, før der er gået 15 sekunder efter en ny runde eller runde. Men det er jo bare godt. Og nu har jeg dræbt vel noget. Der er 20, der dør. Og jeg har i hvert fald ikke kigget på en anden. Jeg kigger i hvert fald på mig selv. Det er mine egne videoer. Jeg har ikke lavet så mange videoer, men... Og
hvis I kan se noget sådan andet, eller hvis I gerne vil spørge om noget, så kan I bare gå ind og spørge. Men jeg håber i hvert fald, at I vil synes godt om min video, eller videoer. Og jeg har godt nok en hoste, som jeg nok ikke vil have. Men som I kan se her, når jeg har dræbt ham, så har jeg fået brutal. Og det er jeg så blevet glad for. Og så måske kunne jeg få en nuklear, hvis der er en shotgun, han ikke havde været der. Det er med sniper, eller hvad det nu var. Men jeg er i hvert fald glad. Men hvor mange? Ja. Det var et par gange. 5 gange og 3 på 38. Og som I kan se, dem jeg spiller mod, de er ikke så gode. Faktisk der er der 13 indtil videre. Ja. 17 gange. Men det er jeg bare glad for. Og så kan jeg sige, før jeg ikke mere. Men også en god taktik i Valno Slopes, det er, at hvis du spiller Domination, så hvis at eller det kan godt være, at jeg sidder lidt stille der, men hvis du spiller Domination, så er det nok altid godt at have noget, som, det ved jeg ikke. Jeg synes i hvert fald, det er godt at have den der, hvor du kan se de onde på kortet. Og grund til, at jeg bruger C4, det er, hvis jeg nu skal lade, så kan jeg altid bruge det som mit ekstra våben. Og så, ja, og jeg er bare glad. Og det er lørdag i dag, og jeg har lige haft besøg af en af mine venner, som vi også har lavet en video fra i Gun Game, bare hvor det er også to. Men som regel er jeg snart færdig. Så det er vel helt normalt at dø på gange. Men når du bruger suppressor, så dør du ikke så hurtigt, og den er i hvert fald god, på at du kan bruge den rigtig meget i alle baner. Og så kan vi sige farvel. Hej hej.